Jeg har haft det ondeste crush på Abdel i mange år, og da Abdel springer ud, så skriver jeg til ham på hans Facebook. Kære Abdel, rigtig tillykke, og undskyld, at jeg har sendt dametrusser til dig igennem flere år. Så skriver Abdel, det skal du ikke være ked af, dog du rømmer, jeg har også gået med dem. True story! Nå, Tusind tak, fordi jeg må være her på vegne, blandt andet Lærke Reddersen, rejs dig op! Initiativtageren til vores egen gruppe, Stop Stilheden, hvor Lærke sagde, røg mig for fanden, vi må lave noget. De gør det i Sverige, vi gør det også. Og i løbet af ganske få måneder havde vi 1600 medlemmer. Jeg troede, det var slemt. Det var det ikke. Det var meget, meget værre. Det var vanvittige historier. Vi fik over 500 personlige beretninger til den her stage reading. Og kvinderne havde ikke nogen at tale med. Det har ikke været nævnt før. Så resultatet var, at Lærke og jeg i døgndrift, og jeg mener døgndrift, talte om overgreb og vold og sexchikane. Og det var så rystende, så jeg stod nede i Føtex med min datter og lavede den der, ja, nu går de over til blandt selv slikket, for der er lige en, der er blevet voldtaget her. Vi skal lige snakke. Og sådan nogle absurde ting foregik konstant. Men også inde i vores egen lille gruppe var der fest og farver, vil jeg nok sige. Sæt 1600 kvinder sammen. Ja, tak. Og der var mange, der sagde sådan, nej, I må ikke sige noget ondt. I må ikke sige, at det er mænd, der krænker. Ej, nu er det jo svært for kvinder at voldtage sig selv, altså. Ej, jeg var rystet over de her ting, der foregik. Og vi fik så lavet vores stage reading. Og det blev rigtig godt, og det blev vel modtaget. Og så kom alt det sjove. Så begyndte den her med, ja, jeg har lige læst en stor artikel. Me Too er gået for vidt. Det er gået alt for vidt. Der er personangreb. Der er ikke blevet nævnt ét navn. Der er blevet nævnt ét navn. Fordi Peter Aalbæk Jensen kom under riven fra Nana Frank Rasmussen. Og alle refererer til det der. Jeg har et klap i røven, men det har ikke noget med det at gøre. Det er en helt anden sag. Alt, hvad der er med Peter Aalbæk, det er for 10 år siden. Og i hans optik, der er det faktisk et reklamefremstød. Så, jamen, det er jo alle de her voldsomme ting, der kommer frem. Og det er jo hårdt, fordi, okay, skal vi ikke være enige om kvinder? Vi er ret vilde med mænd. Vi er ret vilde med mænd, vi kan bare ikke lidt krænkere. Jeg har haft min andel af mænd. Det vil jeg, skal jeg være ærlig og sige. Nu er jeg godt gift med en mand, der er 10 år yngre. Og alle klapper altid, når jeg siger det. Det er sjovt, men altså, et kvindeliv består jo af så mange ting. Blandt andet, så har vi et lille problem, fordi når nogen i et parforhold er infertil, så er det altid kvinden, der skal have medicinen, ikke? Nu skal jeg kort demonstrere, hvad en fertilitetsbehandling går ud for mænd. Værsgo. Mens vi kvinder, vi bliver smidt op på et bord. Sådan her. Benene op i vejret. Og så får vi sådan en lang nål stukket op igennem hele butikken. Sådan her. For at tage alle de æg ud, som man har siddet og gokket hen i et hjørne. Sådan her. Mark, mark. Fordi man har skudt sig med hormoner. Det er, hvad en fertilitetsbehandling er for os. Men det er jo også vigtigt, når vi taler om alt det her med forskel på mænd og kvinder. Og ikke mindst Me Too. Det er vigtigt, at man lige pludselig opdager jo, som alle de her kvinder, man skal også være en rigtig kvinde. Og der er også noget med, at man er heller ikke en rigtig feminist. Man kan også være en forkert feminist. Altså, og jeg er jo fuldstændig ny i det her. Jeg har fået en fantastisk oplevelse. Jeg har lært så meget, og det mener jeg ganske oprigtigt. Jeg anede ikke, hvad patriarkatet var. Og jeg følte mig lidt dum, men jeg tænker, okay, det ved Pia Kjærsgaard jo heller ikke. Så jeg tænker, jeg er nogenlunde, ikke i godt selskab, var det. Men okay, jeg er ved at være deroppe af i den alder der, ikke? Altså, hold kæft, jeg er 49, ikke? Jesus. Og så er der mange, der siger omkring Me Too, at det også har ødelagt fløjten. Ingen fløjt. Og jeg har da set, nej, det har gjort det hele meget bedre.
Fordi når vi har rene linjer for, hvornår går vi over nogle grænser, så er der jo plads til at flirte, ikke? I skulle have set Christian Jensen ned under backstage her, der sindssygt det. Jakken af, du ved, og fuglebrystet frem. Og så kommer han herned til Twerk Queen, og så fik den anden vej. Så ja, så på den måde, så er der et meget større spillerum. Jeg synes, vi har gang i noget, som er rigtig, rigtig, rigtig godt. Men okay, nu må vi også sige, nu taler vi om mænd, vi godt kan lide. Skal vi så ikke lige tale lidt om de mænd, vi ikke kan lide? Hver, ja, der sidder en over jer. Du vil gerne høre det, det er fedt. De andre, I tager bare en pause. Så, fordi når vi prøver at være kvinder i en bar, og mænd så ligesom skal have vores opmærksomhed, så går det galt, ikke? Den der approach, der sådan er, hvis ikke det er den her, man, hele hånden op under trussen, jeg kan mærke, du er helt våd efter mig. Gud, jeg har pisset i bukserne. Ja, man får for meget af det, ikke? Og sådan noget. Den der, du skal have noget pik, du skal bare have så meget pik, du skal have noget pik, du skal have noget pik. Hvad kan vi svare til det? Nej tak, jeg har spist. Jamen, altså, det bliver jo aparte, ikke? Altså, fuldstændig underlige ting. Jamen, det er der noget mærkeligt noget at rende op til hinanden og sige også den der, du er garanteret, jeg tror, at du er vandmand. Nej, og fuld. Altså, jamen, kan vi ikke prøve sådan lige der, sådan få lidt charme og lidt hygge og lidt kærlighed ind i det, ikke? Men også nogle underlige ting, jeg bliver altid sådan approached af mænd, der siger sådan, at du er ikke ægte rødhåret. Du er ikke ægte rødhåret. Det er bare sådan, ja, jo, det er jeg. Så altså, du er ikke ægte rødhåret. Altså, når jeg ved bedre, hvordan man kan se, hvad der er rødhåret. Du er ikke ægte rødhåret. Så lyner jeg ned og viser dem det. Så bliver der ro. Vi gider ikke mere, piger. Vi er færdige med at være pæne, ikke? Nu er vi ikke piger, vi er fandme kvinder. Sådan. Kære, søde, rare, vega, tak til alle jer, der kommer. Også tak til de søde mænd, som bakker op om, at vi skal fandme bruge den her bølge, me too, stop stilheden, til at få det sjovere med hinanden. For det trænger vi eddermame til. Tusind tak for nu. Pas på hinanden.